Hej og velkommen til en gennemgang af de udgivelser, som vi i Tellerup har lavet her i 2021. Og det er faktisk kun et udpluk af, hvad vi har udgivet. Men det bliver opdelt overskueligt i indskoling, mellemtrin og udskoling. Vi har jo for eksempel dem her med. Det er Nicky Topgaard-bøgerne. Han er YouTuber, men det er faktisk Christoffer J. Andersen, der har skrevet dem. Rigtig dygtig forfatter. Og det er små bøger. Liks 9, så til de helt små læsere. Meget, meget fint. Fint illustreret også, så vi kan finde illustrationen her. Yes, og det er simpelthen om to dræberbamser, der prøver at slå Nicky Topgaard og hans venner ihjel. Ja, lad os se, om det lykkes. Jeg synes, vi skal kigge på Den Magiske Pony. God idé. Fordi vi kender den lidt som den, der hedder Vigga og Luna af Lise Bidstrup. Men Lise, hun har simpelthen nedlikset dem her for os. Så man kan sige, at nu er der både en historie til storesøster i Vigga og Luna, og til lillesøster med den her, Den Magiske Pony. Skulle vi så kigge lidt på Fluen Ole? Fordi det er jo en af vores, hvad skal man sige, klassikere. Eller det er jo blevet. Ham er der mange, der kender. Ja. Der er rigtig mange, der kender Fluen Ole. Vi har for nogle år tilbage udgivet Fluen Ole, og de er nu blevet genudgivet og fået et løft grafisk, kan man sige. I hvert fald et nyt udtryk. Det ja, og i samme omgang, så kom der fem helt nye historier om Fluen Ole. Så nu er der altså 10 i alt. 5 vi kender, og 5 helt nye historier. Så super flot illustreret af Søren, og også fortalt af Søren Jacobsen. Meget sød. Fluen Ole savner sin mor, nummer 10. Meget sød. Har vi rigtig meget. Ja. Og det er selvfølgelig for de helt små læsere. Det er en liks 10, de ligger på alle sammen. Lidt tal 15 i nabolaget også. Ja. Ja. Og det er virkelig en, der vækker glæde, når vi er ude på messer og forskellige steder. Ja. Så synes jeg, vi skal kigge på John Dillermand, som har været rigtig heldig at få lov at lave noget sammen med. Nogle rigtig gode historier, som vi kender fra fjernsynet, og de er nu sat på bog. Ja, de er blevet rigtig, rigtig flotte, og de er fuldt illustreret. Alle sider har illustrationer, og det er en rigtig, rigtig, nogle rigtig, rigtig søde historier, og har lige fået en super flot lektør også. Ja, virkelig. Ja. Og det er bare nogle, det er også bare nogle lækre bøger. Altså, de er robuste og flotte, og tegningerne er super fede. Ja. I sådan lidt mat, lækker streg. Ja. Så dem vil vi rigtig gerne fremhæve. Så dem kan man få, og dem kommer jo formentlig kommer der noget mere lignende på et tidspunkt. Ja, han var helt vild med at skrive også til bøger, så han har sagt, at han gerne vil prøve at lave nogle flere. Så det bliver spændende. Måske til næste år står vi her igen. Det håber vi. Ja, det håber vi. Hvad har du fundet? Dragsjæle. Ja. Dragsjæle. Den her serie, den har været lidt langt undervejs. Men den har også været ventet af mange med jer. Det har den, og alt det gode tager jo lidt tid, og så det er også okay. Det må vi men nu er den simpelthen færdig. Den er færdig med bind 7, 8, 9. Dem har vi her. Ja. På hjælpen lister lige farlig flugt. Og kigger det på de og andre. Dragernes ø bliver farligt. Og dragehjerte her til sidst. Og det er jo fantasy for indskolingen selvfølgelig. Lig 17. Stor fortælling, men i sådan nogle små, overkommelige bøger. Så vi håber, det kommer til at inspirere nogle fremtidige læseheste. Nogle læseheste på vej. Afgjort. Lige til sådan et par læsemoduler. Ja, på de korte kapitler. Jeg tror, de ligger i en god lille times læsning i sådan en bog her. Ja. Ved jeg, at mine døtre har været utrolig glade for. Det er det. Man kan jo sagtens skrive store historier med en lille liks. Ja. Og det er det, der er blevet gjort her, i hvert fald. Og så er der jo sindssygt flotte illustrationer igen, hvor vi super flotte illustrationer. Ja. Det var jo altså super, super flotte. Flemming Schmidt, der har lavet en super, super
serien ja. Her sammen, altså ja. Bygget på Pernilles Eibys univers, ikke? Ja. Ja. Mega fed serie. Skal vi starte med en toer? Lad os tage en toer. Vi tager en toer. Vi tager den her. Det er Simba og kattenapperne. Ja. Og det er jo simpelthen toeren til Simbas farlige rejse. Den er rigtig sød. Meget, meget elsket børnebog. Hold da op. Det kom faktisk bag på os. Hvor, ja, den er hvor, virkelig populær. Den er sådan lidt jungledyret Hugo-agtig. Ja, ja. Rigtig. Der er lidt, altså, ja. Men der er lidt mere fart på, og ja. Det er der rigtig mange, der godt kan lide, når ja. Vi sådan skal have noget ja. Der. Og specielt også måske en, vi vil fremhæve lidt som også en bog til dem, som måske ikke altid er super begejstret for at læse. Så vi har i hvert fald arbejdet på den serie med det fokus. Ja, det er det. Og den er også skrevet af Michael Kamp. Han skriver normalt gyserhistorie. Han er vant til, ja. At tingene skal gå hurtigt. Men den er ikke uhyggelig overhovedet. Den er sjov. Den er sjov og sød og, ja, og skør. Og, den er også sjov. Det er ikke en toer. Den er bare for sig selv. Det er Ryggen mod muren. Og det er faktisk også Michael Kamp, der har skrevet den. Og det handler jo simpelthen om en, som børnene kender. Det er Værsinger. Han er YouTuber. Han spiller rigtig meget computerspil. Det er der nok rigtig mange børn, der kan genkende sig selv i. Det må vi sige. Der er, ja. Det er der, hvor vi kan mærke, at det kan alligevel godt give en øget interesse for ja. At åbne bogen. Ja, det håber vi. Og forhåbentlig også læse den. Vi kan ikke komme udenom, at der bliver altså brugt rigtig mange timer på det der YouTube og i spændendes ja. Verden. Og det gør ikke noget. Vi laver bare bøger, som handler om det. Og det gør den her også. Det er den her YouTuber, der sidder og spiller spil, streamer. For sine fans, og lige pludselig så slår lynet ned, og så er han selv inde i de her spil, han spiller, og så skal han klare banerne for at komme ud igen. Bent og Anja? Ja. Det er ikke en YouTuber-bog. Men der er noget særligt ved Bent og Anja. Der er noget særligt ved Bent og Anja. Altså, der er noget særligt ved forsiden, fordi det er faktisk nogle YouTuber, der er på forsiden. Der er måske nogen af eleverne, der kan genkende de to her. Det er Jasmin og Mika. De er et par, i virkeligheden. Og i den her bog, der kan man sige, at der er de så forside personer for nogle hovedpersoner her, der prøver at blive et par. Det er en lidt sær bog. Nogle af jer kan måske huske de her Vend dit eget eventyr bøger, Magt og magi og sådan noget fra Sværtrolddom. Ja, ja. Hvor man når til et punkt i bogen, yes. og så skal man så vælge, vil du gøre det her, ja. Spring til side 37. Ja, og side 13, der var man død, ikke? Den sprang man over. Ja, så, ja. Ja. Så voldsomt bliver det ikke i den her bog. Man er Bent, man spiller Bent i den her bog, og man skal simpelthen prøve at score søde Anja heroppe. Så man kan vælge på Bents vegne, om man skal prøve at gå og tale med hende, om man skal prøve at sende hende en sms, og hvad skal man skrive i sin sms? Oh. Jamen, det er de store spørgsmål, Det er med her. Kugne, ja. Kærlighed. Ja, det er det. En sød historie. Så vi har selvfølgelig årets julebog. Det er Nikkis juleaventyr. Og Nikki, det er ham her. Han hedder Nikki Topgaard. Han er en meget populær YouTuber. Og, det må man sige. Ja. Nu har vi jo lige været på Bogforum, og der var ja. Vi meget velbesøgt. For hold da op. Hold nu magle. Der var mange søde børn ja. Og forældre, der stod i lange, lange. Ja. Ja, ja. De skulle møde Nikki, og de skulle også have hans bog. Ja, det var fedt. Ja, men Nikkis juleaventyr, en løs, meget løs, ret sjov, lidt skæv genfortolkning af Dickens, et juleaventyr. Nikki er ikke rigtig i julemør, fordi hvad sker man med det? Det er da noget pjat. Men så får han simpelthen besøg af sådan en lille nisse her, den her. Som viser ham nogle forskellige dele af hans barndom. Og, ja, ligesom i... Så er der noget med hans tre venner, jo så går igen i historien, ikke? Ja, ligesom de er de også små noget. Bøger. Det er hans tre venner her, og dem kan ungerne nok også kende fra hans videoer. De har også deres egen YouTube-kanaler. De besøger også bogen, og de besøger... Det er klart, så passer det jo ind, for jeg har nemlig ikke fået noget at læse den der, eller fået... Ej, det skal du gøre. Altså, den er så sjov. Fordi den er rigtig sjov. Så må de jo ligesom blande sig i det der ja, Scrooge det gør de eventyr. Også. Det gør de også. De prøver alle sammen at overbevise Nicky om,
der er så noget ved den der julestemning. Det handler om mere end bare at få de fede gaver. Ja. Det handler også om noget mere. Godt budskab. Ja, bestemt godt budskab. Det er Bytte Bytte Luder, du har fat i der. En rimelig stærk titel til en ret stærk bog også. Må man sige. Den handler om sugar dating. Og om bagsiden ved det. Det er to piger, jeg tror, hvad de 16-17 år. Ja, 17 år. Går i gymnasiet og ja, hygger sig der. Men det er ikke så fedt. De vil gerne have nogle fede tasker. Måske også ud at rejse efter gymnasiet. Og så får de en fed idé. En hyggeonkel. Ja, der er i hvert fald en af dem, der gør det. Og det går meget godt til at starte med. Men ja. Det bliver altså en derut, kan jeg godt allerede afsløre nu. Ja. Så. Men super fed bog, skrevet af Tina Wagner, som er dygtig til at levendegøre det her. Også med stor respekt for de unge også. Og for det svære valg, det kan være. Det her, det er Hjerteblitz af Charlotte Fischer. Jeg har taget Hjerteblitz med, men Charlotte, hun har tidligere på året udgivet den, der hedder Darling Daniel. Den er grøn. Og så har hun også udgivet sidste år den, der hedder Smukke Dreng. Yes. Og de her hovedpersoner i de forskellige bøger, de går alle sammen på den samme meget elitære, meget fine privatskole. Agathe Kilde oppe i Nordsjælland, eller som Charlotte kalder det, i Whiskybæltet. Det ser ud som om, de har det hele, men egentlig så gemmer der sig en masse hemmeligheder og en masse præstationsangst faktisk for at kunne vise, at man virkelig er noget ved osten, også selvom man kun er de her 16-17 år. Det har jeg ikke hørt før, noget ved osten. Ja, men det er de altså. Ja. Det er en dyr ost, men det er dyr. Ja. Charlotte har et super fedt, meget råt sprog, men hun er meget der, hvor de unge sprog også er. Så også noget, du er 12-14 år, eller er det 14 plus? 12 vil måske faktisk være lidt for ungt, men fra 13 og op efter, helt sikkert. Ja. Ja. Lidt skægt, ikke? Jo. Man tror lige, der findes lykkelige slutninger. Ja. Det gør det ikke. Der findes ikke lykkelige slutninger. Ja. Det er Cecilie Birkshøj. Meget, meget talentfuld, ung forfatter. Super flot effekt. Den har fået det, som du netop fremhæver. Ja, den er flot. Man kan ikke se, at der står ikke, men det kan man godt alligevel. Ja. Og det her er et ghetto-miljø og noget bandemiljø også, faktisk. Og han er faktisk 19, vores hovedperson her. Men vi ved jo godt, at når man går her i 7. og 8. klasse, kan man godt lide at læse om unge. Noget af det, der ligger over. Det, der ligger fremme. Ja, det er det. Ens. Ja. Og det er første bind, det her, i den serie, der hedder Grey Crows. Ja, så vi glæder os til næste år, hvor bind nummer 2 forhåbentlig også udkommer. Så. Ja. Kvinden med det flammende hår, det er vist nok en gud, faktisk. Det er ikke så mærkeligt, for det er jo gudernes krig, og det her, det er nummer 4 i en serie, så hvis man er på udkig efter de her klassiske fantasy-serier, hvor der er altså nok at tage men, og det er derfor, jeg også har taget den med, de er i sådan en god størrelse. De er ikke for tykke, ikke for store. Nummer 4 bliver lidt større end de andre. Umiddelbart på forsiden skinner det igennem, at det er nogle stærke piger, ja. Vi har med at gøre. Ja, bestemt. Kvinder. Ja. Det er helt klassisk fantasy. Det high fantasy. Vi high fantasy. I det. I guder, elver, vampyrer. Åh, det er skønt. Det er det hele. Ja. Det er det hele, der er med. Det kan vi godt. Henriette Hesselholz, det er hendes debutserie. Og det går strålende. Ja. Og vi glæder os til næste år, der bliver serien færdig i bind 5. Er det rigtigt? Ja. Det bliver spændende. Jamen, hun troede også, at den var færdig i bind 4. Det var den ikke. Men sådan kan det gå. Ja, men Line Wenzel, som har skrevet Akademia her, hun har næsten opfundet en ny genre. Det er meget sjovt. Hun kalder den alchemy punk. Vi kender det lidt fra den genre, der hedder steampunk, hvor det er dampteknologien, der ligesom styrer rigtig mange aspekter af den her verden. Som driver universet. Ja, men her der er det mere alkymien, der driver universet.
Det er et universitetsmiljø i 30'erne, faktisk. I 1930'erne i New York. Ja. Og igen det her med en skole, hvor der er nogle, mysterier, der skal opdages, og nogle lange, mørke haller, der skal betrædes, ja, for at kunne... Noget, man kan nørde hårdt i, hvis man er til det. Ja, den har jeg i hvert fald også fået rigtig, rigtig god omtale. Ja, og har fået en rigtig fin lektør også. Rigtig fin lektør også. Ja. Julie Midtgaard, som jo har lavet en etter. Hun har lavet en etter. Og hvordan er det nu, Lene? Fordi vi kender, hvad hedder det, elementprøven. Sprækken til Lusguru-serien, det er den, du taler om der. Yes. Elementprøven, elementsyge, elementkrigen. Og så har vi den her, hvordan falder det ind i den serie? Den foregår i samme univers. Vi skal over og følge en anden hovedperson. En person, vi mødte i de her elementbøger. Men nu er vi altså inde i hende. Akela hedder hun. Vi skal ind og pilve nogle intriger, nogle hofintriger. Vi skal tæt på dronning Sora og hendes skygge, mørke kræfter. Jeg vil ikke afsløre for meget. Den er meget spændende. Og Julia er jo blevet læsernes absolut favorit. Altså, hun har vundet Dansk Fantasies læserpris. Ja. Det var Element, krigen, som jeg husker. Ja. Og så vandt hun Mofibo Awards. Også læserne, der bestemte, eller lytterne den her lytterne gang. Lytterne var det, ja. Med Element Syge. Og nu er hun simpelthen nomineret til en Orla for mest spændende, medrivende bog. Ja. Også et univers, som er ved at blive bygget op til noget. Ja, og det er virkelig et univers. Der er virkelig noget worldbuilding her. Rigtig, rigtig. Noget på spil her, som udvider sig. Ja. Og der kommer hvad? To til, ved vi. Julie har ikke afsløret så meget endnu. Nej. Så vi ser, der kommer noget mere. Der kommer nok i hvert fald to til. Og der kommer i hvert fald en mere i Sprækken til Lusguru-serien. Det er ikke en trilogi. Det er en serie på fire. Shennas historie, som jeg har haft fornøjelsen af at være med til at arbejde med, den er også en rigtig fin og velskrevet historie om unge menneskers søgen og udvikling og identitet. Ja, der skal vi helt indad her. Ja. Vi er inde i hovedet på forskellige unge her i den her serie, forskellige hovedpersoner. De hedder alle sammen noget med angst, fordi det er et aspekt af de her forskellige angstlidelser, vi skal tæt på. De er skrevet af Christina Bunde, som også har haft angst tæt inde på livet, faktisk. Og det her er bøger med virkelig meget hjerte bag. Altså, de er meget, helt klart meget en oplevelse af, at det er med en interesse i at fortælle nogle vigtige historier, for at man kan føle sig forstået. Ja, det er det. Og få en forståelse af, at man også ikke er alene omkring at tumle med de lige præcis. Tumle, svære ting, som det kan være. Jeg tror, der er rigtig mange mennesker, der kan relatere til det med at tumle med en eller anden form for angst. Forbi, på lige en præcis, eller anden måde. Ja. Og der er en rød tråd i dem alle sammen om det her med at række ud og tale om det og få noget hjælp. Og altså, vi går alle sammen rundt med et eller andet. Ja. Og det er også okay. Ja. Ja. Så, der er noget med, der kommer en fire. Ja, der kommer en mere i den her skønne, skønne serie. Det er Emilies historie. Den hedder Panik, Angst. Ja. Så den glæder vi os til. Den bliver gul på forsiden. Og den kommer til foråret? Eller den kommer til foråret i 22. Mm. Jamen, det glæder vi os til at lave et lille gensyn. Ja, det gør vi. Og der er også ved at blive lavet undervisningsmateriale til i hvert fald de to første her. Så det glæder vi os til at give en update på. Det var det, Lene. Ja. Ja. Det var et udvalg, et udpluk af titlerne, som udkom i 2021. Vi er rigtig glade for, at I vil kigge med. Ja. Og håber, at I vil gøre det igen en anden gang. Ja, det håber vi. Hej hej.